Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til episode 16 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi er altså så småt ved vejs ende, og vi kan altså se, at vi er i januar transfervinduet 2016, så mange er nok ved. Og jeg spurgte i sidste episode efter en hel masse forslag på transfers, og I kom altså med en hel masse forslag på transfers. Og jeg har altså læst, altså tro mig, jeg har læst hver eneste kommentar igennem. Så selvom jeg måske ikke kommer til at signe den, du foreslog, så skal du altså vide, at jeg har været inde og søge på ham inde på transfermarkedet. Jeg har altså alle de bedste forslag har jeg været inde allerede. Jeg har sendt forespørgsler afsted. Griezmann for 74,5 millioner. Altså også en del. Den skal lige tænke lidt over. Vi har ellers også Batshuayi for 27,5. Paulo Dybala for 45 millioner. Og så har vi også Liverpool, der siger, at de vil ikke lade Daniel Sturridge skifte til vores klub. Men den er jeg tænker, vi godt kan prøve at få ham. Så hvis vi nu fyrer et bud afsted på 38 millioner. Og så ser vi, om de eventuelt kunne være interesserede i at lade ham skifte. Batshuayi for 27,5. Jeg tænker, vi lige byder hurtigt på Batshuayi. Lad os starte med at byde bare 20 millioner. Batshuayi, som i Chelsea også har signet i virkeligheden, det er også derfor, at det var egentlig lidt smart, altså, kan man sige. Fordi det giver jo egentlig mening at hælde om til Chelsea på en måde. Imens kom der lige et lille sjovt transfer til, eller svar på et transfer, hvor jeg lavede på Alexander Lacazette, som mange af jer også foreslog. Det er altså, jeg budte 10 millioner plus Courtois på ham. Og det der sådan lidt er ved det, der Courtois behøves vi som sådan ikke, fordi vi har Begovic på bænken. Der er en ganske fin målmand at have. Plus vi har to reservemålmænd, tre reservemålmænd, tror jeg, eller sådan noget. Så at give 10 millioner plus Courtois, som vi i princippet ikke har brug for overhovedet, for at få Lacazette til klubben, tror jeg vil være et fantastisk køb. Jeg kan også, vi har også Batshuayi for 20 millioner. Jeg tænker, vi lige fyrer dem begge to et kontrakttilbud med det samme. Batshuayi skal have 130,000. What the fuck? Det er æder med mig meget. Sætter bare på 20% målbonus, fordi det hjælper åbenbart altid. Batshuayi sender vi et kontrakttilbud afsted på, og det samme gør vi også lige med Lacazette. Kan vi vide, om han skal have 200,000. Oh my god. De skal have så meget, de her spillere her. Hvad sker der? 3 år og stjernespiller, let's go. Så tænker jeg altså også samtidig, nu vi er i gang med at byde Courtois ud til alle mulige forskellige, så kan vi lige prøve igen at smide ham ind her på Griezmann, og så byde, lad os sige, 10 millioner, fordi at hvis Lacazette så ikke accepterer vores kontrakttilbud, så kan vi altid sign Griezmann, som der også var mange af jer, der foreslog, vi skulle købe, så ja, lad os prøve det. Jeg sendte også et andet transfertilbud afsted på Higuain med 35 millioner plus Pedro oveni. Men nu hvor det ligner, at vi signer Lacazette, og Batshuayi plus at Liverpool og Atletico Madrid har accepteret vores transfertilbud på Sturridge og Griezmann, så tænker jeg ikke, at vi behøves Higuain, så ham lader vi bare ligge. Vi har selvfølgelig fået transfertilbud hurtigt på Collins, vores reservemålmand, og ham live selvfølgelig bare ud, for kommer til at bruge ham. Vi har også der en anden reservemålmand, hvis vi nu sælger Courtois, så det er fantastisk, så altså, det er helt fint. Ikke noget der. Og så har vi altså som sagt de her to accepteret, Lacazette og Batshuayi. Og Liverpool accepterer vores transferbud på Daniel Sturridge, så mange af jer der foreslår den også. Og det, vi sidder faktisk lige nu med 4 spillere, som I alle sammen har foreslået. Men jeg har det sådan lidt hvis nu hvor vi allerede kan sign Batshuayi og Lacazette, så gider jeg ikke rigtig prøve at gå efter Sturridge eller Griezmann. Så jeg tænker, vi siger nej tak til Griezmann, siger nej tak til Sturridge, og så signer vi altså først og fremmest Batshuayi, og så signer vi også Lacazette. There we go. 8 millioner tilbage endda, og 97,000 i løn. To nye spillere signet, Batshuayi og Lacazette. Og så har vi altså også en cupkamp liggende, som I nok lagde mærke til lige før. En cupkamp mod Derby County, tror jeg det var. Og vi sender os op med følgende holdopstilling fuldstændig, altså som jeg også har sagt tidligere episoder. Altså jeg kunne ikke rigtig give en fuck for de der liga, eller hvad det, cupturneringer der er, udover sådan egentlig Champions League. Så det jeg tænker, det er, at vi stiller bare op med en meget, meget svag holdopstilling, og så må vi jo bare se, hvad der sker. Altså vi kan se Amelia på målet, Miasca, Barbara, Laporte, Alves forsvaret, Touré går ned og overtager CDM-pladsen. Nu har vi solgt Martins selvfølgelig, Loftus-Cheek overskar på de to midtbanepladser, og Jorginho, Jesus og Pedro op foran. Og Jesus er altså også får sin første kamp, eller ja, ja, faktisk skal ind og spille sin første kamp for holdet, så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Åh nej, vi tabte desværre kampen 1-0 til Derby. Sikke en skam. I kan godt høre, hvor ked af det er over det, ikke? Ja, men okay, altså, ja, som sagt, jeg, jeg,
jeg kunne virkelig ikke være mere ligeglad med den liga, så, eller med den turnering, så ja, fint, nu sparer vi det mest af kræfter på det. Så kan vi altså også se endnu en god nyhed her. Panto har desværre spillet sin sidste kamp i Chelsea-trøjen, så det udtaler sig videre i hvert fald. Vi skal altså ind og have fat i Kucherovic. Vi mangler sådan ligesom en CDM lige nu, og jeg tænkte, Kucherovic ville være mere end fantastisk. Det var også en, der foreslog Kante, og jeg var faktisk også inde og byde på ham. Desværre sagde Leicester, at de ikke ville sælge ham, fordi han er jo lige skiftet til Leicester. Altså i den her karriere her, skal du tænke på, der er vi jo et halvt år tilbage, hvor Leicester lige havde købt Kante. Så det er klart, at de ikke gider at sælge ham selvfølgelig. Så jeg gik i stedet for efter Kucherovic, og ham sætter vi altså en kontrakt til afsted til her. Og det jeg budt på ham, det er 5 millioner plus Pato. Og det sagde Sevilla meget hurtigt ja tak til. Jeg ved ikke, om jeg har budt overpris egentlig, men altså, jeg er sådan set ligeglad. Vi kommer ikke til at bruge Pato så forfærdeligt meget igen, men vi kommer til gengæld til at bruge meget Kucherovic. Så ja, det er egentlig bare en win-win for mig. Og kontrakttilbud er altså også accepteret med det samme fra Kucherovic, hvilket vil sige, bum, vi signer ham der, og vi er altså done i deres transfervindue. Lad os lige hurtigt få taget et kig på de transfers, vi har fået lavet. Vi går ind på truppen her. Vi har altså hentet hele, hvor mange var det ind? 1, 2, 3, 4 spillere i deres transfervindue. Skal nok passe i hvert fald. Vi har først og fremmest Gabriel Jesus her, som vi egentlig bare lånt fra Palmeiras. Tror jeg det var. Jeg er faktisk ikke sikker. Jeg mener, vi lånte ham. Og så hentede vi Lacazette til klubben for Courtois plus 10 millioner. Vi hentede Batshuayi til klubben for, var det 20 millioner, tror jeg det var. Og så hentede vi altså også Kucherovic ind for Pato plus 5 millioner. Så det er altså rimelig god business, hvis jeg selv skal sige det. Det er altså en trofisk rate, vi får ind her. Han ser altså 92 styrke, lige nu bare et bæst ham her. Batshuayi, Lacazette og Jesus kommer altså til og styre vores angreb lige de næste par måneder, indtil Benzema selvfølgelig er klar igen. Så det ser rigtig, rigtig, rigtig lovende ud. Der var lige en aller sidste ting, jeg ville gøre i det her transfervindue, og det er altså at få lånt en målmand, fordi jeg tænker sådan lidt, at kun have to målmænd er måske lige et lille sats, fordi hvis den ene bliver skadet, så har vi faktisk kun én til rådighed, sådan. Og hvis han så bliver skadet, så står vi med et kæmpe problem, i hvert fald sige. Så jeg er lige hurtigt inde og kigge på målmænd, der er på lånelisten, og der er en masse at vælge imellem, altså det er jo sådan set lige meget, hvem vi tager, for han kommer højst sandsynligt ikke til at spille nogle kampe for os. Men jeg tænker, at vi tager Maison Ronald kun fordi, at jeg har haft ham i Ultimate Team, hvor han var et bæst for mig, eller noget i den stil. Men vi låner ham altså her fra Saint-Etienne, og vi giver ham selvfølgelig bare 20% renbordbonus, bla bla bla, så videre, kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Og vi sender det afsted til Saint-Etienne. Og de har ligeledes accepteret vores lånetilbud på ham. Så ham låner vi selvfølgelig bare. Det kommer direkte ind på reservebænken. Men ja, fint. Nu burde der i hvert fald være styr på alt vedrørende der transfervindue. Og ligeledes går vi altså bare direkte ind i, hvad jeg tænker nok bliver den eneste kamp i den her episode her. Fordi der har været så meget med transfer, så ved der har taget meget tiden op. Og transfervindue faktisk slutter i morgen i den her. Altså inde i selve spillet, vi kan se, det er den 30. januar selvfølgelig. Så ja, vi kan hurtigt se holdopstillingen her mod West Bromwich. Lacazette skal altså ind og have debut, det samme skal Kucherovic. Og ellers så ser det mere eller mindre ud, som det plejer. Marcelo, Ronaldo, Terry, Alves, videre Begovic, der nu bliver fast målmand. Det tror jeg, han er meget glad for. Jeg er Touré, Eriksen, Kucherovic igen på midtbanen. Jorginho, Lacazette og Willian op foran, og det ser altså rigtig, rigtig stærkt ud. Så skal vi ikke bare komme direkte i gang med kampen. Spiller den bare stille og roligt rundt lige nu. Ned til Willian. Willian han finder Alves, rigtig godt løb, han tager i dybden. Så Alves finder Willian, rigtig fint, 1-2 lige får spillet der, og Willian er igennem, og tæt på at gøre det til 1-0. Sådan, Dani Alves, finder Lacazette. Christian Eriksen i dybden, hvem har vi ind over? Vi har Yaya Touré, kom igen. 1 minut til tid, det skal være sidste chance for os her. Willian med bolden, smækker den ind over. Til! Han stod helt fri, Don Terry faktisk, hvor man mistimer fuldstændig bolden, og dammit, så bliver der altså flot tilhaler i den. Den føler jeg faktisk godt, vi kunne få noget af, men okay, vi har haft sådan to chancer, tror jeg det er. Response har ikke haft noget som helst, og den står så fortsat 0-0, så jeg ved ikke, om vi skal have nogle udskiftninger, måske have start ind i stedet for Jorginho, og også Kai ind i stedet for Christian Eriksen. Godt vundet der, så er det også Kai med bolden. Finder Kucherovic finder jeg Touré i dybden.
Jeg er Torette, der bliver ind i banen. Åh, bliver taklet. Der er straffespark. Ja tak, straffespark til os. Nok endnu en gang. Og det er altså jeg er Torette selv, ham der vandt det, der skal tage det. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg skal have controlleren tilbage, som om at jeg skal skjule og skyde hen. Nå, okay. Jeg er Torette, come on. Kan han gøre det? Ja tak, jeg er Torette, gør det til 1-0 til os. Fortjent mål endda. Fint lille turen får taget sig, vinder straffesparket og skubber også selv på det. Og den står altså 1-0 til os. Well, der er ikke været så meget lige siden vi fik scoret egentlig. Så jeg tænker, at vi lige får lavet den sidste udskiftning. Vi sætter altså Loftus-Cheek ind, for jeg tror, at han er ved at være lidt træt. Får lige lidt flere kræfter ind på midtbanen. Det tror jeg i hvert fald, vi har brug for. 2 minutters tillægstid. Vi skal sådan set bare lige holde på den. Lacazette tilbyder, så er det fantastisk. Spilleren ind på midtbanen. Det er godt spillet. Loftus-Cheek har den. Finder Christiane, eller finder Hazard. Frem til Marcelo. Dribler lige banen, igennem banen. Hvem har vi med? Hvem har vi med? Vi har Loftus-Cheek med. Det har vi ikke, åbenbart. Nej. Og der bliver altså fløjt af til 1-0 til os der. Og solid, solid kamp. Der var ikke så meget at komme efter egentlig. Jeg tror ikke engang, vi havde eneste skud på mål. Ja, den eneste highlight, vi kan se, det er Torres mål. Så ja, meget chancefattig kamp. Men det er jo sådan, vi vinder vores kampe nu om dagen. Og 1-0 sejr, CSGO Ignite tak til. Det er sådan, det skal gøres jo. Og så lader vi egentlig bare lige tiden løbe ud hurtigt her transfer deadline. Dagen, sådan der, transfervinduet er så overstået, der skete ikke noget som helst på transfer deadline dagen. Men det var der sådan set heller ikke brug for, jeg havde ikke brug for noget som helst af det. Og vi fik altså de handler ind, som jeg føler, vi havde brug for, vi havde meget meget brug for. Og vi kan altså se vores to næste kampe, ser altså meget hårde. Vi har altså først og fremmest Manchester United, og så har vi altså Arsenal i næste kamp også. Og vi har lige fået lidt præmiepenge fra turneringen, også Emirates FA Cup'en, hvor vi desværre røg ud. Ja, sådan er det. Vi skal altså møde United over Arsenal i næste episode, hvilket bliver en meget spændende episode. Men holdet tager vi slet en kig på igen. De transfers, vi fik lavet, Lacazette, Kochaujak, Batshuayi og Gabriel Jesus. Så det var altså et meget godkendt transfervindue for vores side af, hvis jeg selv skal sige det. Men udover det, så var det altså det for den her episode her. Jeg håber virkelig, at jeg nyt videoen alle sammen. Tusind tak til alle jer, der skrev forslag på spillere og så videre nede i kommentarfeltet sidste episode. Det var så fedt at se, at der er så mange af jer, der rent faktisk altså går op i serien og vil hjælpe mig med. Altså det er fedt også, at jeg kan få jer med i serien, hvis man kan sige det sådan. Altså at det ikke bare mig, der bare sidder og laver en masse, men I også har mulighed for at bestemme, hvad der skal ske i serien. Det synes jeg personligt er mega fedt. Så tusind tak til alle jer, der var med til at bestemme, hvem I skulle købe. Og ja, udover det, så er det så rigtig andet at sige, at tusind tak for jer, som husk selvfølgelig altid at smide like på den her video, hvis I nød den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.